Hej og velkommen til Minecraft. Nørderne. Ja. Vi spiller på den her. Episode 1. Ja. Det var første video. Det var Arvid lave. Ja. En der hedder Mads, han er bare syg. Ja, Mads. Ja, I kender ham nok. Nej, okay. I kender ham nok. Nej. Jeg var inde i den her mine. Jeg Og så aner Arvid ikke. er i gang med at se, om vi kan finde diamond i men det er så skæmt, mand. Når jeg går et sted, så kommer der bare lige pludselig fuck. Så er det der, hvor jeg har været. Nej, der var ikke lige før. Og den der server, den er fucking god, siger jeg godt. Ja, måske giver vi IP. Kun måske. Ja. Nogle gange hader jeg virkelig fakler. Jeg har tv til dig, hvis du vil. Jeg har ikke nogen spand på mig. Nå. Jeg har guld og jern, og jeg har 11 stykker hver. Hvor er jeg god. Jeg dør om det. Jeg går røg ned i lava. Hvorfor? Det ved jeg ikke. 1, 2, 3. Jeg døde ikke. Jeg har tv, kom nu. Okay, du må slet ikke røre dig. Nej, og hvor Arme skal lave episoder, eller sæsoner, hvis vi har tid. Episoder, det gør vi selvfølgelig, men sæsoner, det Det ved vi ikke helt. ja, det er kun hvis vi har tid. Skal vi tage Obsidian? Nej. Nu ved jeg heller ikke helt, hvor du er henne her. Wow! Du kan godt se. Help me! Jeg er godt nok skåret. Jeg har dækket hver endelig, mand. Jeg mangler lige den sidste side. Der. Jeg tror lige. Sådan. Okay, der burde altså være noget diamond her. Minecraft-nørderne. Hvor er vores dia? Der er meget jern der. Seriøst, det er et stykke. Og mig må vi gå til sådan at finde diamond. Vi ved hvor det ligger. Ja. Og man kan lige vise, hvis man trykker F3, så kan man rent faktisk se, hvad lagene er på. Ja. Og vi finder tit... Jeg ved godt, der er lava. Jeg ved godt, der er lava sådan der. Vi er på lag 12, så vi har... godt, der er lava. Jeg ved ikke helt, skulle jeg gå det over, eller skulle jeg... Der er ikke engang noget diamond her, mand. Hvad sker der? Ja, det vil jeg også lige sige. Hvad sker der, mand? Og jeg prøver at se, hvordan de taler ned i chatten, mand. Jeg skal bare ramme op til hinanden. Det bliver ikke være derhjemme, børn. Ja. Har du virkelig så meget cobblestone? Mig? Ja. Nu er du ved siden af mig. Ja. Fuck, jeg bliver en jok, mand. Okay, det var ikke en god idé at gå herhen. Jeg tror, jeg kan det fint. Der er så noget, der var diamond lige der, mand. Det er fordi man tænker på, hvor der er diamond, hvor der er diamond. Drømmer nogle gange. Drømmer du om diamond? Ja. Jeg prøver at tænke, hvis man havde det i virkeligheden, ikke? Man vil bare tjene kassen. Ja, man kan bare købe det hele. Alle vil bare. Help me. Genvej. Der er ikke en skid her. Måske er der noget her. Jo, her. Og Er man der har diamond? sten.
det er. Jeg er kun 5 Min tilbage. Så. Er det min Jeg skal ikke tro, at vi har fundet de her diamond ting. Man starter med de her ting i serveren. Meget synes det her er nice. Det kan også være sådan lidt... Har du ikke mere? Nej. Og så bruger jeg altså mit træstykker. Ej, det gør du ikke. Okay. Det gør du ikke. Fordi vi har ikke særlig meget træ. Og vi er lige begyndt med den her server. Ja. Vi lavede en faction, og så... Ja, så vi kan ikke slå hinanden. Og I får måske ikke kun... Jeg håber ikke I... Ej, men du giver sgu ikke det mere pæne med. Næh. Nej, I må ikke vide den EP. Den er sjældent. Okay, er den sjældent? Ja, sjældent. Nej, okay. Den er god. I kan også selv finde den. Jeg ved Altså, godt. om det I ved nok derude i YouTube, at alle ved, at faction det er, så kan man invitere en, og så kan man ikke slå hinanden. Det er bare hvis I ikke vidste det. Gør du bare ikke det der, Arne. Det er bare god, ikke? Så bliver jeg gå lige her. Det gode er... Ja, det der... Jeg tror også, de kan lide måske nogle af det der, hvor man kan se, hvor meget liv de har der. Jeg ved ikke hvorfor. Så. Jeg tror også godt, jeg kan lide det. Okay, jeg skal lige hente mine opgaver. Kommer straks. Coming strikes. Der er hjælp. Ja. Jeg er tilbage. Og jeg var... Det kalder... Er der noget, Arne? Hvad? Var der noget? Nyt? Nej. Jeg kan høre zombier. Yeah! Ja, okay, en zombie. Jeg kan se mine ting. Og det er vigtigt, at vi ikke dør. Nå, du er gået hen til mine. Ja. Jeg tror faktisk, at Okay, jeg kan ikke der er se... noget dier eller sådan noget. Se! Jeg kan ikke se en skid. Så er det godt, man har kul på sig, ikke? Jeg tror lige, at lave noget mere. Det er så dårligt, der ikke er så diamond i mine, altså. Diamond. Man finder bare sådan en bæk, ikke? Sådan en bæk, nej, og man finder en dyt. Man finder ikke en dot. Fuck, det var faktisk lige præcis nok. Ja, det er også lidt for meget kul. Eller ikke kul. Hvad hedder sådan noget? Det havde en... Fakler. Gør du? Hvad? Det vil jeg ikke høre. Nej. Jeg skal bare høre. En spawner. Jeg tænkte. Spawner. Der er virkelig nogle gange spawner. Jeg går bare rundt. Mærken ikke kan finde. Skal vi gå lidt videre med vores hoved? Ja, forresten, vi har altså sådan et lort til. Ja, okay. Jeg går altså til hoved. Diamond sent this guy. Net på TV. Nej. Ja, baby, så kan I se derud. Armin er bare for et mega. Han finder altid diamond. Okay, jamen det er, vi skal hakke det. What the? Okay, sådan der. Kom, gå til Der er ikke mere! Hvor? Her. LOL! Ja, man. Okay, kom, gå til Ja, baby. Skal jeg se, hvordan det er? Og det er også. At Nå. vi er bare gode, Armin, mand. Vi stiger det her. Allerede. Ja. Og det her, det er vores minihus. Ja. Og okay, men det var alt for denne episode. Af Minecraft-nørderne. Altså, første episode. Ses. Har du Hej. noget at kommentere om det? Nej, det har du ikke. Vi ses. Hej, bye.